Hvad skal vi i dag? Spille fodbold igen. Johnny! Nej, igen, mand! Jeg var holdende! Ja. Okay, det var mig, Alex og nu er Joachim også fandme kommet. Okay. Kasper, må jeg ikke spille med Alex? Jo, og så... Alex, får vi Alex op? Vi har... Hvorfor skal jeg sådan tabe? Jakker! Jeg skår, mens jeg filmer. Nå! Få et kort taxi. Nej, jeg har ikke et kort endnu. Ja. Fodbold i skolen. Log 1. Skolen. I kan bare skrive stenbold på rallen. Det er der, hvor vi lægger alle vores stenbold på rallen. Og stenene med 2 e og bogstaverne med stort, det er vores efternavn nemlig. Og der ryger alt bold på rallen. Der ryger alle vores videoer ind. Oh shit. Der kommer den her, den rører også derind. Det er her, der er alle vores videoer ind. Du kan også komme med fodbold i Alex. Det er Alex kanal.
Hvad? Branden. Branden i højt. Men lidt for højt! Seriøst, de der bokser gør, det ser fandme bøsse ud, det der. Sådan nogle stramme. Skal vi tage og sige farvel?